skræmmer mig lidt, hvordan jeg kan finde på sådan Danmarks mærkeligste video der. Hej alle sammen, velkommen tilbage til kanalen. Velkommen til en ny 13 måder at, inden vi går i gang med den her meget mærkelige video, så oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my fucking god. Gyldsuppen 2015. Gyldsuppen, Danmarks første award show. I kender det alle sammen, jeg gider ikke snakke mere om det. Man har i hvert fald kunnet nominere sine yndlings-youtuber til 11 kategorier. Og så her i dag er det blevet lanceret, hvem det er, der går videre til anden runde, hvor man ligesom skal stemme på, hvem der skal vinde. Mine damer her, mine damer her, mine skønne dejlige lures. Jeg er blevet nomineret i tre kategorier. Årets stjerneskud, årets serie med Louis Latter og årets humor. Oh my god! Nej, vi tager den igen. Vi tager den igen. Jeg vil gerne sige tak til alle jer, der nominerede mig. Det er sindssygt, og det er så vildt, at jeg er gået videre til en kategori, tre kategorier, med så mange dygtige YouTubere, som har mange flere følgere, end jeg har, og som har meget mere erfaring omkring YouTube, end jeg har. Det er så sindssygt. I hvert fald, I må meget gerne gå ned og stemme på mig, hvis I har lyst til det. Helt op til jer. Men jeg har bare lige brug for at sige det, fordi jeg er simpelthen så taknemmelig. Der er et link til, hvor I kan gå ned og se, hvem der er nomineret, ned i beskrivelsesboksen. Men det er ikke, hvad den her video der handler om. I dag kommer der nemlig en ny 13 måder at udnytte sit sekund på. Men helt seriøst, jeg får mærkeligt. Det er altså afsnit nummer 2 i 13 måder at. Og sidste gang, der skal jeg jo 13 måder at afvise en dreng på et byen. Meget, meget brugbar video, og den her, den bliver endnu mere brugbar. I tirsdags, der var det jo nemlig sådan, at vi havde 1 sekund længere, end vi normalt har. Og det fik mig til at tænke, ja sådan noget, det gør jeg også. Det fik mig til at tænke på, hvad man egentlig kan udnytte sin sekund på. Det er jo egentlig meget relevant. Så her kommer jeg med 13 måder at udnytte sit sekund på. Brug dit sekund på at vende puden om til den kolde side. Vi havde alle sammen den varme pude, og vi magter aldrig rigtig at skifte den op. Men brug dit sekund på at vende puden. Ej, hvor langt ud. Like et billede af en hund på Instagram. Der er mange flotte hunde på Instagram. Brug dit sekund på at skrive noget mere brugbart end K. Lad være med at skrive K, lad være med at skrive GG. Skriv hahaha, eller skriv okay, pisse fedt, skide godt. Brug det her sekund på og gøre noget for menneskeligheden. Og lad være med at skrive K eller GG. Ja tak. At rette ryggen. Så meget bedre, så meget bedre. Giv dig selv en high five. Eller et kram. Eller begge dele på samme tid. Five. Eller lad være. Det kan man også. Man kan også lade være. Lær dig selv et svedigt håndtag. Ej, jeg rev lige. Ej, kan man se det? Jeg rev mig selv lige her. Det kan man ikke se. Tag en 1 sekunders lur. Altså, vi andre klarer det for at blinke, men man skal lige så godt udnytte chancen for lige at lukke øjnene et split sekund. Din næste sekund skal du bruge på at like den her video. Jeg føler mig rigtig snu lige nu. Sådan rigtig sej. Sådan. Godt ting, Lulu. Yes. Brug din næste sekund på at tegne et godt billede af noget op i din hjerne. Det lyder faktisk meget mærkeligt. I ved, forestil jer en rigtig god ting. F.eks. din bedste ven, en hund på Instagram, på flotte øjenbryn, din yndlings-youtuber. Prik til din morfar på Facebook, fordi hvorfor ikke? Jeg tror, han vil synes, det var fedt. Overvej, at du har lige så mange sekunder af dit liv, som Beyoncé har. Det fandt med håb. Gør dig selv en tjeneste. Slet Candy Crush, Pirate Kings, Kiwi Q&A og alt det andet lort. Og gør alle andre mennesker en tjeneste i og med, at de ikke skal have dine pissetale spilleranmodninger. Og hvis du ikke vil slette dem, så vil du så godt slette dit eget liv. Boom. Og til sidst, men ikke mindst. Hvad står det? Til sidst, men ikke mindst. Overvej, hvor mange sekunder du har spildt af dit liv på at se den her video. Overvej, hvor brugbart den var for din fremtid. Det var alt for i dag. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide videoen. Jeg håber, I synes, det var lidt sjovt, og I kunne bruge det til noget. Jeg er sikker på, at I godt kunne bruge det til noget. Hvis I godt kunne lide den her video, og hvis I godt kan lide min serie og flere forslag til det, giv videoen en like og skriv en kommentar om, hvad jeg kan snakke om næste gang. Husk at følge mig på Snapchat, Instagram og Facebook. Jeg hedder Lulu, alle steder. Tusind tak, fordi I gad os med i dag. I ser pisse dejlige ud, og så ses vi meget snart igen.